Paw Patrol. Det var så lidt. Når du har brug for en særlig gave, så bare gø for hjælp. Og Paw Patrol og vores senator vil beskytte universet. Lige om lidt er der Barbapapa på Nick Jr. Kom så, familie. Lad os ryste med numsen. Det er tid til nye episoder af Rubble & Co. Helt nyt til dig. Ja, det kan I tro. Det er musik i mine ører. Gør dig klar til poter. Jeg føler mig så levende. Klør. Gravende god plan. Så på med arbejdstøjet. Lad os bjeffe lidt bygge. Til helt nye episoder af Rubble & Co. Denne uge, mandag til fredag kl. 5 på Nick Jr. Et hemmeligt sted mellem busker og træer ligger et lille kongerige med alfa og feer. Jeg hedder Ben og jeg er prinsesse Holly. Alle, der bor der, er meget, meget små. Men det stopper dem ikke i at tage på store eventyr. Kom og leg med i det lille kongerige. Kommer snart her på Nick Jr. Når børn tager med Barbapapa og hans farverige familie, lærer de om lighed og naturens betydning. De bruger deres venlighed og kreativ tænkning til at forme en løsning på et hvert problem sammen som familie.